Hej bilfans. Der er sådan en lille gammel vittighed med en mand, der kommer ind til lægen, og han har en abe siddende oven på hovedet. Og så siger lægen, goddag, hvad kan jeg hjælpe med? Og så siger aben, ja, det startede med en byld i røven. Og det er der, vi er med Røde. Ikke? Det startede med en byld i røven. Det startede med, at viskeren ikke virkede. Så jeg afmonterede viskerne og tænkte, no problemas, det har vi. Vi skal bare lige herind under. Og så skulle jeg herind under, men det viser sig, at for at få mine fede pølsefingre ind, så skal jeg have det her af. Hvilket er noget i retning af 16.000 selvskærende skruer og nogle bolde og møtrikker. Samt nogle plastikbeslag, som det lykkes mig at ødelægge, fordi det er fuldstændig umuligt at få af. Plus at jeg er nødt til at afmontere den her midterkonsol, men det giver mig så en lejlighed til at sætte en ny radio i. Og så skete der noget med lukkemekanismen til motorhjelmen, fordi jeg fik pillet ved noget over i den side, hvor dipsen, man trækker i den til at åbne, sidder derovre. Og ja, og det er så her, jeg er nu. Det er, at jeg ikke kan få de greje, eller jeg skal hive, eller jeg skal trække, eller jeg skal slå. Så hvis der er nogen, der ved det, så fortæl mig det, fordi det er det sidste, jeg mangler for at få det her lort af, så jeg kan komme til at prøve at skifte den der viskerarmsmekanisme, som, som jeg har to af, som jeg har fået af den der flinke fyr i Kolding, jeg hentede reservedel hos. Jeg har den her liggende. Ser helt ny og velfungerende ud. Så når jeg engang får skilt ad, så sætter jeg den på i stedet for, og så tester jeg lige, om den virker, inden jeg skruer det sammen igen, fordi ellers så skulle det være en slem idiot. Men hvis I ved noget, tricket til at få de der plastikdimser af, som højst sandsynligt har siddet fast der siden 1977, så send mig en kommentar, eller giv mig en besked, eller gør et eller andet, fordi den der byld i røven, den er ved at blive rigtig stor. Hey!